Hej og velkommen til Kigger Alvin. Hej. I dag der skal vi til Justin Bieber-koncert. Vi har lige været i bad og sådan noget, og vi er bare ved at være super piratklar. En update, det er lige, at vi glemte at sige noget. Ja, vi glemte at sige, om det var, vi skulle til koncert med. Og det var Amalie og Maja. Her, der ser I nogle glimmerstrømper og glimmerbukser. Ja. Og nu har vi så hentet den første pige. Yes, man. Og nu har vi også hentet Amalie. Så nu er vi her alle sammen. Hvorfor regner der så meget lige pludselig? Det er fordi, at vandet det har samlet sig op i skyerne, og så er det blevet for koldt, fordi det blev nedkølet, og så at skyerne er blevet for tunge, så det er nødt til at falde ned igen. Okay, nu er vi så kommet frem nu. Status er vi ikke rigtig sådan kan finde engang vest. Vi gik hen til engang øst og sådan noget, men vest den er her bare ikke. Jeg tror ikke, der er nogen engang vest. Jeg tror, der står en masse mennesker dernede. Vi har fået nogle fake billetter, sådan, der står, vi skal ind på engang vest. Det er sikkert så er der mange, der har fået fake billetter, Cecilie. Ja. Vi har lige spurgt nogle søde piger, hvor engang vest det var. Piger, shout til dem. Ja, hvis I ser vores YouTube-kanal, så ja. Så, og de sagde, at vi gik på rette vej, men det er fordi, nu skal I se her. Der kommer en masse mennesker gående ned mod os. Så det er sådan derfor, at vi troede, vi skulle den anden vej. Men det kan godt være, at de har snydt os. Nej, det tror vi ikke. Nu går vi opad i hvert fald. Og nu er vi så kommet hen til køen. Synes det er virkelig det. Jeg kører hele vejen ned. Nu skal vi stå her i 1,5 time. Jeg ved ikke, om I kan finde, hvor lang den er. Men... Ja. Okay, nu sidder vi her i køen, og vi mødte lige Emilie og Katrine og Sabrina. Og så her med musik og spiser chokolade. Super hyggeligt. Men vi skal ind om sådan omkring en time, så ja. Jeg vil godt være med. Okay, nu er vi sådan lidt mast her. Vi står sådan blandt en masse mennesker. Jeg ved ikke, om vi sådan... Vi tror faktisk, vi står det forkerte sted. Men... Jeg ved ikke helt, hvor vi står. Vi står ved G15. Ja. Men vi skal sådan til at ind, og det er så mast. Og lige pludselig begyndte alle bare at løbe, så troede vi sådan, der var terrorangreb eller sådan noget. Fordi alle de begyndte bare at løbe. Det var helt vildt. Alle rejste bare løb bare. Vi vidste bare, alle smed bare. Og der var også nogen, der skreg og sådan noget, og smed deres ting og løb bare så hurtigt de kunne. Og så tænkte vi bare, fuck, nu løber vi. Men så skulle vi bare hen til en anden indgang. Det var så det, vi løb for. Der er sådan virkelig meget kø. Kigger Alvin! Woo! Kigger Alvin! Okay, nu har vi lige mødt Max Mønster. Hej. Max Mønster, han er sådan lige bag ved os. Ja. Og han har været med i vores video. Er det ikke Cecilie? Jo. Det er mest Cecilie, der er lidt op at køre over det. Ja, og jeg var også hen og få taget et selfie med ham. Det sætter vi ind nu. Ja. Nu er der opvarmning. We go. Vi har lige set Gnash, og det var faktisk virkelig fedt. Ej, hørte den, og vi festede bare mega meget, imens ellers vi bare stod. Og alle de går og kiggede bare på os. Der var bare helt stille og sådan noget. Vi prøvede lidt på at skræmme folk væk. Så vi kan komme længere foran. Ja, det lykkedes ikke. Nej. Det ikke. Men Justin Bieber han kommer om 2 timer, så kan vi glæde os til det. Ja, det bliver virkelig godt. Ja. Det glæder vi os til. Yes. Hej. Der var også nogen, der kastede øl sådan ned på os. Sådan bare en kop øl, og så fløj det bare ned af vores ryg og sådan noget. Fucking ulækkert. Fucking ulækkert. Der ser vi lige Sepp. Hvad har I at sige til ølkastningen? Det var fucking klart. Fucking ulækkert. Jeg har mega våde skuldre nu. Ja. Okay, vi mødte lige Rasmus Brohave. Ja, men vi fik ikke lige noget billede med ham. Nej. Der går berømtheden nu. Det bliver også en dag. Ja, det gør det. Okay, Justin Bieber han kommer sådan lige om lidt. Så vi vil lige sætte nogle klip ind i koncerten her. Ja, vi filmer ham lidt, og så sætter vi nogle klip ind og sådan noget, og så slutter vi den bare af senere. Ja. Og Amalie, hun har lige fået One Direction i panden. Ja. Vi er vist kommet til en forkert koncert. How you guys feeling tonight? Something cool about performing during the day. I don't remember that song. I like to be everything.
guys make me nervous. I'm like really nervous right now. Should I be nervous right now? I just love you so much, you know? I'm shaking. Feel your sinking, I will jump right over into cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. If you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. So, thank you. We could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, I'll be a gold. As long as you love me, as long as you love me. Oh yeah, say life is worth living, so live another day. The meaning of forgiveness, you will make mistakes, only God can judge me. Life is worth living again. Oh, life is worth living again. What do you mean? When you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? What do you mean? Since you had a nice time, what do you mean? Sing it. You give me purpose every day. Yeah, you give me purpose. I think you guys can beat all of them. Nope, you didn't win. Maybe you. Ja, vi skal så lige se, hvor mange mennesker der er. Det Der er syg kø. Det er så vildt. Og den er endnu længere bag os. Men det var en super god koncert. Det var en super god, ja. Hvor mange stjerner ud af 10 giver vi den? 10. 5, 6. Ja, jeg giver den også. Jeg giver den 5,5 ud af 10. 5,5. Ja, 5,5. 10. Maja siger 10. 5,5. Ja. Der er sådan virkelig meget skrald her. Jeg ved ikke, om Det er du kan virkelig fornemme ulækkert. det. Det er virkelig ulækkert. Der er sådan skrald overalt. Fuck, jeg under dem, der skal rydde op. Ej, jeg ser god ud. Og det var så alt for den her video. Ja, og vi håber, I kunne lide den. Og husk at like og subscribe. Okay, og lige som en lille reminder, så vores Instagram vil komme til at stå her. For Annelles vedkommende. Og mit her. Og så vil det også være længe ved beskrivelsesboksen. Så gå lige ind og følg os. Adios.